Hej så alle sammen, og velkommen til en ny video her på vores kanal. I dag der er det bare mig, hvor jeg lige vil vise alt det krudt, som jeg har tænkt mig at købe i år. Jeg har godt nok ikke fået det. Der kommer en blog ud, hvor vi køber det. Den kommer ud den 21. eller 22. december. Det kommer lige an på, hvor hurtigt vi får den redigeret. Men vi skal i hvert fald ud og købe det den 21. december, og så kommer der også noget mit fyrværkeri. Men det første... Okay, det første jeg skal have i år, det er de her 4 ozonraketter. Jeg skal så kun have 3 af dem, fordi at Mads, ham den anden på kanalen, han køber den ene af mig til 30 kroner. Så vi deler sådan en her, hvor han får en og jeg får 3. Det var lige det første jeg skulle have. Jeg ved ikke lige hvorfor, men vores internet har været lidt skrald i dag. Så den er lidt langsom til at lave siderne åbenbart. Jeg skal alligevel heller ikke ned der. Okay. Oh my god. Okay, der kommer noget, hvad den her side jeg skal have. For det første, så skal jeg have den her pakke med... Jeg skal have den her pakke med de her 6 ekvatorraketter. Dem synes jeg, de er rimelig fede raketter til prisen, og så er der jo 20% rabat, hvis man melder sig ind i deres fyrværkeriklub. Og plus så skal jeg også have det... Jeg gør det der hele tiden. Jeg skal også have de her... Jeg lige fjerner den der. Jeg gør lige sådan der. Stjerneregn raketsortiment til 80 kroner med de der rabat, man får i deres fyrværkeriklub. Så der... Ja, der er 12 raketter, landetommer, og med i alt 298,8 gram krudt i. Og de er rimelig fede. De er meget bedre end Stevns Klint, af hvad jeg selv vil sige. Og så skal jeg også lige have sådan en der afskydningsrampe. Jeg fjerner lige den her igen. OMG. Ellers på den her side, der skal bare en pakke 20 mm Fonda shots. Dem synes jeg, de er altid fede. Så kommer vi her til. Jeg skal have 2 pakker crackling balls. Det synes jeg nemlig, de er sådan fine nok. Og så skal jeg have et stort junior sortiment her. Og det koster så 103 kroner med rabatten, og der er nogle fontæner, der er en jordsol, nogle jumping jacks, nogle ground blown flowers, og nogle romerlys og sådan noget. Så det synes jeg, det er rimelig fedt til prisen. Og det var alt lige for til Hansen. Så går vi videre til Harald Nyborg. Hvor det første, der lige er, som jeg skal have, det må være... Hvor er de så lige hen? Jo, det første, jeg skal have, det er et Grøn Kryg X22. Som I kan se her. Den kommer nu her. Det er... what the heck. Det er et rigtig fedt sortiment med 18 raketter, 4 bomberør, 4 batterier og 3 fontæner. Det er et batteri. Det her, det er et batteri. Det er et 4-skudsbatteri. Jeg tror, det kan jeg ikke lige se. Jeg tror, det er 16 skuds, og det er Romulus batteri. Og så er der det her 9-skudsbatteri, og så er der det her 9-skudsbatteri. Det her, det glæder jeg mig især meget til. Og så er der 2 af de her reservefontæner, og så er der en af de her, det er åbenbart lige sådan en lidt større fontæne. Så sådan en pakke skal jeg i hvert fald have, når vi skal ud og købe det. Og så skal jeg have en pakke Yotaro Mix 2. Fordi så har man noget lidt mere junior, man lige kan gå og skyde af med nogle fontæner, nogle faldskærmsraketter og sådan nogle romerlys og crackling balls og knaldkæder og sådan lidt af hvert, ikke også? Så man lige, der er også sildring, så man lige kan gå og skyde af. Så det synes jeg også, det er et rimelig fedt sortiment. Og så skal jeg have sådan en pakke her. Det er 10 Fonda shots til en 50'er. Det hedder Castell single shot. Den bliver jeg nødt til at have, fordi de ser bare fede ud. Men for 10 styk der...
I alt er der 44 gram, og det er 20 mm Thunder Shots. Så dem skal jeg i hvert fald også have. Bare en pakke af. Og så skal jeg have 2 af de her knaldkæder. I kan lige se en demonstration af dem. Hvis det gider virke. Dem her skal jeg i hvert fald have 2 af. Ja. Det synes jeg også var rimelig fedt. Det er alt, hvad jeg skal have. Og nu så går vi videre hertil, hvor jeg bare skal have et Falcon-batteri. Og jeg viser lige batteriet bagefter. Men først så kan jeg jo lige vise jer, hvordan det ser ud, hvis altså det gider virke. Det tror jeg så ikke lige, det gør. Nej, det ser ikke sådan ud. Okay, jeg kan ikke lige vise jer åbenbart, hvordan det ser ud. Det gider det ikke. Men det, altså hvordan effekterne ser ud. Men det er det her batteri. 30 skud. Det skuffer virkelig aldrig, det her batteri. Det er et af de bedste batterier, man kan få. Så det... Oh fuck. Så gør jeg lige til at gøre det her. Så det skal nok forventes test af. Og jeg kan lige se, om det gider nu. Jeg tror, det er desværre... Jo! Der kommer det lagger godt nok lige lidt. Den her video, den er godt nok lidt dårligt optaget, men det er et virkelig fedt batteri. Så jeg vil sige tusind tak, fordi I gad at se med på den her video. Vi ses rimelig snart igen, i hvert fald til en ny blog. Eller ja, jeg tror det er bloggen, der kommer næste gang. Jeg ved det ikke helt, det kan være med at lave sådan en video. Det ved jeg ikke, men I må i hvert fald meget gerne subscribe og like og comment til kanalen, hvis I godt kan lide det, vi laver, og vil gerne støtte vores indhold. Så ja, hej hej.